Når du skal skrive dit barn op eller se dit barns institutionsforhold, skal du starte med at åbne kommunens selvbetjeningsløsning. For at få adgang til løsningen, skal du logge på med din NemID. Når du har logget på med NemID, starter selvbetjeningsløsningen automatisk. Tast først dit bruger-ID. Dette kan være dit CPR-nummer, dit NemID-nummer eller en selvvalgt bruger-ID. Tast dernæst din adgangskode. Så skal du taste din nøgle, som du finder på dit nøglekort. Tryk på barnets navn. Angiv modersmål på barnet og derefter tidspunktet for, hvornår du afleverer og henter dit barn. Under institutionsforhold kan du udmelde dit barn. Send udmeldelsen og udskriv eventuelt som kvittering. Under opskriv barn skal du angive hvilken pasningsform du ønsker samt dato for pasning. Vælg den ønskede institution. Gå derefter til prioriteringer. Har du flere prioriteringer, kan du nu flytte op eller ned for at ændre rækkefølgen af denne. Send opskrivningen. Og udskriv eventuelt som en kvittering. Under fripladsansøgning kan du ansøge om friplads. Gå først til beregn og ansøg om økonomisk friplads. Først skal du give samtykke til kommunen. Angiv derefter civilstand og fra hvilken dato ansøgningen skal gælde fra. Husstandens indkomstoplysninger er automatisk hentet fra din og din samlever eller ægtefælles skatteoplysninger. Har du rettelser, kan du gøre det her. Send ansøgning. Vær opmærksom på, at beregningen er kun vejledende. Udskriv eventuelt som kvittering.